nærmere. Skru bare op. Onkel Andy, han er helt i top. Jeg er rigtig glad for at kunne fortælle jer, at der nu er blevet oprettet Onkel Andy-klubber over hele landet. Aalborg, Odense, Tostrup og Varde, blot for at nævne nogle stykker af dem. Og det var faktisk lige i sidste øjeblik, for jeg har igen modtaget et trusselsbrev. Og jeg skal ærligt indrømme, uden Onkel Andy-klubbernes støtte, så tør jeg simpelthen ikke at fortsætte programmet. Heldigvis har jeg fået støtte fra Onkel Andy-klubberne. Prøv at høre en gang, hvad trusselsbrevet skriver. Hej Onkel Andy, vi har en hadeklub mod dig, og vi hader dig så meget, at vi synes, du skulle stoppe dit dårlige show. Ellers kommer mig og min klub med en bombe. En bombe? Nu er det ikke længere drengestreger. Nu er det simpelthen grove løjer, og det er ikke bare mig, der bliver truet, det er også mine fans. Nu skal I bare høre. Vi er 2 drenge, som er ked af at gå i vores klasse, fordi vi bliver mobbet med, at vi godt kan lide at se Onkel Andy. De siger, at du er en gammel børnelokker, og de siger, at vi får tæsk, hvis vi ikke snart holder op med at snakke om dig og Flemming. Kærlig Onkel Andy-hilsen fra Ulrik og Christian. Jeg vil bare sige, Ulrik og Christian, lav Onkel Andy-klub. Det er den eneste måde, I kan beskytte jer på. Vi skal have fundet en vinder fra sidste uges quiz. Og som I kan se, har jeg delt brevbunken op i to bunker. Og dem, som hader Onkel Andy, de skal ikke med i quizzen. Så laver jeg en udvælgelse. Risebasse og glade seere. Nu kommer Onkel Andy med gode idéer. Først og fremmest tusind tak for, at I har sendt mig så mange dejlige breve, og tak for alt det mad, I har sendt til Flemming. Jeg har næsten ikke kunne spise det hele. Og også tak fordi, at I har fortalt om Onkel Andy til sport, til spejder og til omklædning. Men det er desværre ikke nok. Er I klar over, at kun 17% af den danske børne- og ungdom er medlem af en Onkel Andy-klub et eller andet sted i landet? Og det er jo ikke nok 17%. Jeg har en fornemmelse af, at I bruger for meget tid på leg og fritid. Og kære venner, hvis vi skal nå de mål, vi har sat os sammen, så nytter det ikke noget at være dogne. Brødre og søstre, op af sofaen, nu skal I høre om min gode plan. Jeg har nemlig udtænkt en plan, så vi kan få endnu flere medlemmer til Onkel Andy-klubberne. Aktion Dørklokke. Men først skal vi lige have fundet en vinder fra sidste uges quiz, så vi, I kan lige få melodien. Den lyder sådan her. Ja. Fader, vorte dit navn, mon vinderen bor i København. Lad os se en gang. Nej, det gør hun ikke, bor i Vamdrup. Og løsningen er rigtig, når jeg bliver en stor pige, vil jeg skiftes med farmand, og det er indsendt af Lasse Christensen i Vamdrup. Tillykke Lasse, du har vundet en Onkel Andy-kasket. Og så tilbage til aktion Ringklokke. Dørklokke hedder det. Tilbage til aktion Dørklokke. Hvis ikke medlemmerne vil komme til os, så må vi komme til medlemmerne. Med andre ord skal jeg lige vise jer. Først og fremmest, så er vi nødt til at være pæn i tøjet. Og det kan eventuelt være et velstrøget joggingsæt, og i dette tilfælde, der har jeg fået et slips fra 3-4 piger op i Hillerød, som har tilsendt mig dette smukke slips. Nu er jeg klar til at gå til dørklokkeaktionen. Først så ringer jeg høfligt på, og i det øjeblik, der bliver åbnet, så får jeg fodfæste med døren her, med foden i døren, for ikke at miste balancen. Og hvis kunden ikke er særlig gæstfri, så kan jeg prøve med en Onkel Andy-remse. Det kan være den her. Kære frue, må jeg komme ind i deres stue? Og når jeg så er kommet indenfor, så prøver jeg hurtigst muligt at vinde tillid hos den kommende medlem af klubben. Sig noget pænt for eksempel. Det er dog en hyggelig stue, de har dem her. Og den sjal, har de selv strikket den? Jamen tænkte jeg, det ikke nok, de er kreative og kan gøre stor nytte i en Onkel Andy-klub. 5 minutter senere, jeg har nu fået søsterkage og kaffe af den ene. Nå, det har jeg ikke. Nå, men er det deres børn? De ser søde ud, men er de medlem af en Onkel Andy-klub? Hvad siger de? Tvangsfjernet af myndighederne? Jamen, så var det da heldigt, at jeg kom forbi her i dag. Er de klar over, at de kan blive seniormedlem af den lokale Onkel Andy-klub, og med deres know-how som husmor, så kan de blive klubbens hyggemoster og servere saft og varm chokolade. Hvad siger de? Jamen, det er jeg glad for, at vi finder ud af sammen. Tillykke med deres beslutning. Tak for kaffe. Se, så lidt kan det gå. Men det er ikke altid, det går så lidt. Nogle kunder er svære at overbevise. Lad mig give et eksempel. Hvad siger de?
De har ikke brug for nogen onkel Andy-klub. Det er noget, de tror. Er de klar over, at det moderne samfund er på vej mod afgrunden, og inden længe så vil det ligge på bunden af en dyb kløft? Og det er kun medlemmer af de forenede onkel Andy-klubber, der vil overleve. Og på den sidste dag, der vil de komme hen til mig på bedende knæ, og der vil de sige, det der med onkel Andy-klubberne, hvad var det egentlig for noget? Det var da vist ikke så dårlig en idé. Kan jeg blive medlem? Men der vil det være for sent. For jeg siger dem, de skal pines dag og nat i en ild- og svovlsø, og dem... Hvad siger de? Nå, ja, jeg hører, de angrer, vi forstår hinanden. Det glæder mig, at de træffede den rette beslutning. Tillykke med beslutningen. Flemming, hold op med at flæbe sådan. Du er jo ikke nogen husmor længere. Det er kun rollespil. Han hænger altid fast i rollen. Jeg gider ikke spille rollespil med dig, Flemming, hvis du bliver ved med at hænge sådan i rollen. Du er alle onkel Andy-klubbernes maskot. Du er Rottweiler Flemming. Rottweiler Flemming. Kom, Flemming. Så skal vi ud og have quiz-tid, ikke også? Ja, quiz-tid. Masser af spændende præmier på spil. Kun medlemmer kan deltage. Først får du 3 hjælpord, så synger jeg en melodi. Her kommer de 3 hjælpord. Hunde, himlen og spillemand. Melodien lyder sådan her. Ja, har du gættet melodien, eller har du problemer med din onkel Andy-klub, så skriv til onkel Andy og Flemming 10-4. Jeg er selv været ung. Her kommer adressen. At drille og mobbe andre er let nok, især når man gemmer sig i den store flok. Jeg kan lige så godt sige det lige ud. Jeg kommer direkte fra dyrlægen. Der er sikkert nogle af jer, der spørger, hvad er det onkel Andy, han har her i hånden. Det er noget dulmende til nerverne. Flemming, han er brudt sammen. Han ligger inde i campingvognen og græder som pisket. Der er nemlig kommet rigtig mange væmmelige og uartige breve med grimme ord om Flemming og onkel Andy. Alt sammen på grund af det svar, som Flemming han gav Yusuf sidste uge, da han spurgte, om han kunne blive medlem af en onkel Andy-klub, selvom han kommer fra Tyrkiet. Og alright, jeg må da indrømme over for brevskriverne, at Flemming han tog munden for fuld. Det er Rottweiler jo kendt for, men giver det dem ret til at gøre Flemming så ked af det. Prøv at høre her, hvad de skriver. Jeg vil læse et brev op her. Til onkel Andy. Du er ikke andet end en modbydelig galning forklædt som hyggeonkel. Din hund Flemming skulle udstoppes med brugt kattegrus og syes om til en marokkopude. Ikke underligt, at Flemming er ked. Alt det forstyr, bare på grund af en fortalelse. Herregud, han er da kun en hund, og det er første gang, han taler for åben skærm igennem mig oven i købet. Men det tænker disse brevskrivere jo ikke på. Helt ærligt, det virker faktisk som om, at de børn, der skriver de her breve, er rigtig ulykkelige børn. Rigtig kede af sig selv. Ja, det skulle ikke undre mig, om de kommer fra et skilsmissehjem. Et hjem uden varme, uden strenghed, og uden en stærk far, der kan skære steg for og smage sovs til, sådan rent opdragelsesmæssigt. Nå, men vi skal have fundet en vinder fra sidste uges quiz. Flemming, kommer du ikke ud og hjælpe til? Han er stadig for ked og trist. Melodien lyder sådan her. Ja, og så lige en praktisk oplysning til alle jer, der har gjort Flemming ondt. I deltager ikke i nogen præmiechancer. I bliver makkumuleret. Sådan. Og vinderen skal vi nemlig finde blandt mine rigtige fans. Ryste, rafle, terning, må en vinderen kommer fra Herning. Nej, kommer fra Kjellerup. Peter Ringsted, tror jeg, der står. Lad os se en gang. Peter ringet ved Kjellerup, og svaret er rigtigt. Vi er røde, vi er hvide. Vi er rigtig ude og skide. Det var næsten fristet til at sige efter sidste landskamp. Du har vundet nogle landekasket, Peter. Tillykke. Ej, du kan altså ikke holde ud længere. Bare tanken om, at Flemming han ligger derinde helt alene og føler sig stødt ud. Nu går jeg altså ind og henter ham.
Flemmy! Kom ud til far. Kom, Flemmy. Du skal ikke ligge derinde hele tiden. Kom nu, Flemmy. Ja. Prøv at se, hvor trist han er. Kom, Flemmy. Nu bliver jeg altså nødt til at give ham det eneste mirakelkur. Kom, Flemmy. Skal jeg have medicin? Sæt dig ned, så skal du have medicin, Flemmy. Nej. Aldrig mere ensom. De her. For gør kædehunde glade. Udvikle specielt til hundens hørt. Den ser spændende ud. Skal vi høre, hvordan den spiller, Flemmy? Prøv at høre. Så spiller vi den her for dig. Side 1. Play. Ja. Er det dejligt? Får du det bedre? Tal til mig, Flemming. Nu prøver jeg lige at bede ham om at tale til mig, sådan som vi gjorde sidste gang. Se om du får det bedre, Flemming. Prøv at tale til mig. Se om du får det bedre. Er det rigtigt, Flemming? Ej, hvor er det dejligt. Han fortalte mig lige, at han har fået det meget bedre, og han har lyst til at danse. Har du virkelig lyst til at danse, Flemming? Jamen, så lad os da danse. Kom, Flemming. Lad os danse. Kom, Flemming. Lad os danse på grund af den glæde, jeg har over, at du er blevet rask så hurtigt. Danse ind i natten. Danse, danse, danse. Quiztid. Masser af spændende præmier på spil. Vind i nogle landekasket. Først får du 3 elbord, så synger jeg en melodi. Her kommer de 3 elbord. Dilialala, lillemor og bryllupsdag. Melodien lyder sådan her. Har du galt melodien, eller har du noget på hjertet? Så skriv til onkel Andy og Flemming. Her kommer adressen.